Hej og velkommen til Mølbedrengene. I dag har vi brevkasse. Jeg har taget mine venner Mølbedrengene med i dag, fordi vi kunne lave et godt show til jer derhjemme. Ja. Vi har fået et spørgsmål ind. Lad dem ikke finde det. Hvem er fra? Det er sgu for jer en krabbe. En krabbe? Det skulle da. Drenge, kan I huske, hvem jeg en krabbe er? Ja, okay, ja, der jeg skulle lidt af det. Det var vores Medvært, jo. Det er ham fra ABD. Nå ja, for helvede. Det er ham med båndene og det nu hele. med han ikke komme med ting eller noget. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er. Ja, det vil jeg sgu også sige. Han spørger, hvad er Marianne-graven? Jan, jeg tror sgu det hedder Marianne-graven. Jeg tror det hedder Marianne-graven. Det må jeg sige. Nå, dreng, er nu alle vidt om Marianne-graven? Ja. Kim? Mølby? Hvad ved du? Nu er vist der nogle tilfældige noter med det. Lidt tilfældigt der. Dan? Nej, hvor Det var sgu da dejligt, altså. må vi høre? Kæft, mand. Her, Mølby. Okay. Eller graven. Ja, jeg har taget nogle noter med, og der står faktisk, Marianne-graven er den dybeste del af verdensoceanet. Den laveste stigning i overfladen af jordens crust, eller hvad fanden man siger det. Det er sgu da vildt, mand. Crust, eller, ja. Og det er beliggende i det vestlige Stillehav. Øst for den Marianne Island. Island. Det er sgu sprødt. Det er god til engelsk, ja. Det er sgu sprødt bag det der. Og så står der noget om rende omkring 2.560 kilometer. Kilometer? Det må kunne være galt, det der. Lang, men har en gennemsnitlig bredde på kun 69 kilometer. Det var sgu ikke meget. Ja. Ja, men har du noget? Altså, jeg har sgu også Det var noget. ret vilde fact. Altså, Det var ret vilde fact, du det havde. må sgu sige. Kom med det, kom med det. Altså, jeg har også nogen med hjemmefra. Jeg har jo masser, men der er kun lidt af den, ikke? Altså, det her. Der er en maksimal kendt dybde på 11 kilometer. Man har ikke været længere nede, sådan det. Altså, og det er sgu, det er meget dybt. Det er det. Altså, det er meget dybt, ja. Det var det. Okay, altså hvis I nu har lyst, så kan I klikke ind på vores hjemmeside, som Kim lige vil fortælle, hvad hedder. Ja, det er bare tryk. Mølbedrengene, Dingo og alt det der går I bare direkte ind på hjemmesiden. Altså ind på hjemmesiden, så kan I finde opskrifter og... Opskrifter på hvad? Vores yndlingsret lasagne. Andreas, hvad mere finde? Man kan godt finde nogle spil. Hvad er det for spil? Nogle spil om lasagne, hvor du skal lave lasagne til din morfar. Ja. Nå, men dreng, altså jeg tror vi må videre i teksten. Ja, det må vi sgu. Altså, hvis I har lyst, så kan I kigge med igen i morgen. Ind i morgen. Så, det er det, dreng. Nej. Jeg giver lasagne, dreng. Jeg giver lasagne. Så, vi kan det. Vi skal have lort. Okay, hej.